Hey guys, welcome back to another. Say hello. And we also have somebody in the background too. So we are going to explore the abandoned best friends with me. Når du siger Master Chief. Vent lige, prøv lige at stoppe. Prøv lige at holde op. Den der deroppe. Nej, ikke der. Hvorfor? Døren er lukket. 2 sekunder. Bare skub til den. Hold lige din kæft, Andreas. Okay, so now we are in. I should probably put my now I'm green. Great. Jeg tror, jeg tager min mobil op. Skal vi have en slag bowling? Ja. Andreas, kom herover. Andreas, du vil godt glemme det, okay? Okay, vi skal ikke gå den vej. Der er en masse... Prøv lige at flytte jer. I'll just like to say sorry if the camera is keeping... Okay, den der var ikke åben sidst. Andreas, for helvede! Sorry. Hvad er det igen, så gider jeg ikke. Wow, vi går nok ikke igennem der. Nok fordi jeg genklippet rummet. Hvad er det været for, sagde I? Det er en bowlinghal. Nej, men I kender mig, hvad det husker ikke så meget. Du kan jo tjekke det, du kan se, at det er en bowlinghal. Det har også været en restaurant. Vi skal lige passe på. Okay, der er vildt glat her, det skal vi lige passe på. Ali og Andreas. Hallo, vent på mig. Prøv at se, jeg kigger lige. Ali, vent lige. Der er glas der, så jeg vil nok råde dig for hellere at gå den vej rundt om. So, yeah guys, I know I'm probably a bit green right now. Og det var bare en halvsmørkost. Yeah. Nej, jeg synes, det var en halvsmørkost. Sådan. Vent lige. Andreas, kom lige. Altså tingene... Andreas, lad være med at kaste rundt med... Andreas, du skal sgu ikke kaste med tingene. Vent lige. Så jeg skal ud igen. Den der dør ser ud, som om der er nogen, der har prøvet at brække den op. Attention, bitches! Wow. Det var... Ja, det var skidt i hovedet. There's so a lot of this place I haven't seen, and I don't know why I haven't seen it yet. Oh. Jesus Christ. Uptown Cafe. Oh, that's me. Hvad er der herovre? I skal ikke prøve den der dør, det er udenfor, kan jeg se. Det er til udenfor. Man kan gide lige. Vi kan ikke komme videre den vej fra, så vi skal tilbage. Okay, der er nogen, der har været lidt ivrige med nogle... Okay, prøv at komme og se her. Jeg tror, der er en vej ind her. Så er de andre direkte. Så der skulle også være noget deroppe. Jeg mener, der er en trappe. Jeg synes, vi skal gå udenom det her.
Ja, lol. Spooky Skull Skeleton. Spooky Scary Skeletons. Spooky Skull Skeleton Pitch. Lige fuck. Jesus Christ. Og ja, man kan da i hvert fald sige, der er en trappe op her. Men... Det var den, der vi kom ind af. Nej, her! Ja. Vi skal lige prøve at gå op og tjekke, om det er sikkert lige heroppe, okay? Jeg kan ikke stå, fordi jeg står lige. Jeg ved jo ikke, hvor meget gulvet der er i stykker. Jeg tror godt, at hvis I træder op forsigtigt... Hvad? Det der tag. Ej, lige det der tag, tror jeg ikke kan ødelægges. Der ligger en sko heroppe. Kommer vi hen til et lidt mere... Det er en dør. Der er en maleri hernede. Og jeg hader sådan nogle der. Jeg hader virkelig sådan nogle store rør. Okay, det her gulv, det er lidt bedre, for det er stengulv. Hvor er det der klamt. Et skib. Der er malerier overalt heroppe. Dekoration. Nej, hvor behageligt. Jeg kigger bare lige herind, for jeg tror ikke, vi skal gå herind. Vi skal bruge for noget lys. Jeg skal lige prøve ud og kigge her. Jeg kræftede mig også et pissoir her. Der gider jeg ikke gå ud. Jeg tror, vi skal prøve at tage over til kontorerne. Jeg tror, det er kontorer, der er herovre. Ja. Er det vigtigt, at vi går gennem? Nej, hør nu efter. Jeg mener, der er nogle vinduer ude foran, hvor man kan hoppe ind. So let's try to get over to the office-agtige kind of things. Jeg kigger lige. Hold din kæft med dine trapper, Andreas. Det kan jeg jo. Jeg tjekker lige, om jeg er fri. LOL. Hvorfor har jeg egentlig stadig ikke min mobil op at køre, når... Der holder vi. Ja, lige der. Ja. Okay, det er en trappe, der er der. Den går vi ned af lige om lidt. Vi skal lige kigge, hvad der er her. Forsigtigt, når I lige hopper ned. Gå ned der, hvor jeg også gik ned. Ja. Det er ikke kun grafisk initiativ. Okay, her der lugter rigtigt af min mormor og morfar. Jeg ved ikke hvorfor. Gider I vente? Hvorfor går I bare videre, når der er rum? Ja, seriøst, der er intet derinde kun en til tegning. Hvor kreativt. Ja, og så er der noget, der står ved væggen. Fordi der står en McFlurry der. Derinde i det rum. Lad os prøve at gå videre. Lad os prøve at gå ned under. Det bliver lagt sådan en pik. Det er det jo ikke. Jo. Det behøver det jo altså ikke lige. Nej, det var ikke engang et toilet, der var herude. Jeg troede, det var et toilet, der var der. Det er jo derfor, jeg måtte lige tjekke det jo. Jo, det kan vi godt, det her. Lad hvis de spooky skeletons og alle de der kommer efter dig. Okay, hvad sagde du til Freja? Tænk det nok. Okay, det her, kan I se, det er bowlinghallen, der er dernede. Hvad er der her? Der er længere ned til kælderen. Jeg tror, vi skal prøve at gå ned i kælderen. Se, det er derfor, det er godt egentlig lige at have en lygte med sig. Du har så mørkt hernede. til de her gøjs der. Der er mørkt hernede.
har aldrig set sådan noget her før. Okay, mit kamera er blurred. Så skal jeg lige have den til at fokusere. Fokuser for Helgoland. Bare hold dig til mig, Andreas, okay? Der er en masse nøgler der. Prøv lige at se. Og de keycards. Hvad er det? Vi skulle kraftedeme med et pengeskab. Det her sted, det kunne være et godt sted at sætte. Nej, sorry. Men... keycards, gratis keycards. Nej, hvad er det for kigger? Ja. Der er ikke noget særligt herinde. Jeg kigger bare lige ind her. Kræfter mig endnu en gang. Det er lige under bowlinghallen, det der. Jeg tror, vi skal på et andet tidspunkt også komme herned igen. Jeg synes det ikke, det var så lang tid, det her. Au. Hej. Au! Er du okay? Ja, PK. Er du PK? Okay. Jesus Christ. Jesus på. Let's go. Se, der er vinduer åbent der. Kan du se det? Det kan du også James Bond vindue. Hvad er det, der er André? Det var en fed indgang, det der. Må jeg se? Her. Fedaki med... Nogen der bruger corona. Igen er der nogen, der var i. Ja, der er et stempel. Har du ikke set den før? Jo, jeg har set dem. Men jeg har ikke set den lige nu. Vi kigger lidt hurtigt her, og så går vi over mod her. Var I jo for at købe det der? Har du set det? Okay, lad os komme ud. Jeg tror, de leder efter os, kigger efter os lige nu. Så vi vinduet. Ja, vi kommer ud her. En masse slikke ting. Hvor? Ja. So yeah, guys, we have just been around in the fucking place, exploring more of the buildings and all that kind of stuff. There was actually a lot more we saw. So, what do you guys think about it? It was really scary, but also nice. I got this I got key card. I got So much key card. Ready? So we are now heading back, and we'll maybe think about taking over here again and explore the last thing of the. I think there's more about this place to view. So leave a like, smash that like button. It's called, and subscribe if you haven't already. All of that. Hope to see you guys in the next episode. And Kenny Maneuver signs out. See you later. Hiya!